Den er til. Jo. Mille, så går du også. Til. Stadig. Til igen. Nej! Seriøst, jeg drikker ikke mere vand! Prøv lige at cutte den. Skal vi grine meget, eller hvad? Hold nu kæft. Ja. Du behøver ikke grine, Mille. Ja, det synes jeg var sjovt, det her. Jeg gjorde ikke det. Hey, jeg har en idé. Hvad? Cut lige den der. Du er fandme hurtig på den aftræk.